Hej alle sammen og velkommen til den her video. Da vi kom hjem, opdagede vi Milla, hun blødt helt vildt for sin port, så der er blod alle vejen på Sofias tøj. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nå, hvad der sket? Må lige se din pot, skat. Og må se din pot. Åh, hvad der sket, Mille? Thomas siger, at hun har fået revet negl af, da hun gik. Åh, kan du lægge den ned? Kan du lægge den ned, Mille? Du var altså glad. Og jeg skal lige sige, at hun har slet ikke grædt. Vi opdagede bare lige pludselig, at Sofia havde blod på tøjet, og der var blod alle vejen, så hun åbenbart får revet en negl af, da hun har været ude at løbe i skoven. Og der er altså ikke nogen, der har dårlig mave. Det er Thomas, der lige ved at lave mad og bruge mig i næsen. Nå, se det Milla blødt på der var. Hold da op på min nye hvide tøj. Nå, det er sødt for Milla. Det skal nok gå tørt, skat. Ja, det ved jeg godt. Åh, har du fået bundet noget nyt ind? Ja. Ej. Milla. Ja, det er jo utroligt, at jeg er blevet så meget, ikke? Jo. Åh, har du givet noget nyt? Jeg må da få et nyt bind på. Åh, prøv at se hen. Det er jo utroligt, altså. Det er jo bare neglen, der er knækket, ikke? Det er mærkeligt, hun slet ikke har grædt. Hun er bare løbet hen til hoveddøren. Så. Åh. Det er da sødt, skat. Okay. Åh, så læg med mig. Læg med mig. Læg med mig. Jeg passer på dig. Åh, hej, så bliver jeg lort af Mille. Jeg har slet ikke set, at hun har brækket en helt negl af. Hun løb bare ned i skoven og var glad i sneen, og så lige pludselig var der blod alle vejen, da vi kom hjem. Åh, hvad er der galt? Ej, Mille. Mille. Hvad er det? Kan du bare lægge den der lidt, skat? Hun er desværre også. Hun begyndte at kaste op, fordi Sofia, vi havde givet hende en god bid, fordi hun var så dygtig at finde hjem. Men så kastede hun op. Jeg ved ikke, om det var, fordi hun havde så ondt i sin fod. Nej, så slugte du dem for hurtigt, skat? Åh, hvor syg. Ved du hvad? Hvad gør? Hvad sker der med neglen nu, Thomas? Skal hun til dyrlægen, eller? Nå, Thomas. Thomas siger, at vi ikke skal til dyrlægen. Det er en negl, ligesom hvis man klipper en negl for langt nede, så kan den også bløde. Så hun får en ny negl, der vokser ud. Det ser bare lidt voldsomt ud. Og selvfølgelig er det rigtig synd for hende. Thomas, vil du med ned i skoven? Ja. Inden det bliver mørkt, det er stadigvæk så smukt vejr derude. Åh, oh, er det? Det er Milla. Hvad er der? Må jeg ikke gå fra dig? Hvad er der galt? Milla, hvad er der galt? Jeg ved ikke, hvad hun skal, Malle. Hun skal ud til dig. Ja. Hun må ud til dig. Ja. Malle, hun må op til dig. Malle, hun må op til dig. Malle kan ikke tåle sig blod. Så Malle, hvorfor kan du ikke tåle? Det var, jeg synes bare, det er sådan lidt klam og sådan noget. Så du skal ikke være læge ligesom far? Nej, jeg kan godt være dyrlæge, men jeg skal bare lige over mig først. Ej, nu har du da ændret det til, at du vil være dyrlæge. Nej, jeg vil tage noget sygt. Ja, for det plejer du da at sige, at du vil være. Nå, same. Okay. Hvad er der galt, skat? Jamen, det er altså okay, Milla. Det er okay, skat. Det er okay. Ej, Carla, er du mig god? Carla, er du sød ved Milla? Ej, jeg tror godt, Carla ved, hun har slået sig. Jeg tror, Carla, hun prøver at trøste hende. Tror du virkelig? Ja, det tror jeg. Altså, hunden med alle de er sindssygt kloge. Ja, det tror jeg. Er hun sød? Hun bider ikke hende i numsen. Carla, hun kan godt finde på at bide vores andre hunde i numsen. Dem, der ikke lige kender os så godt og nye følgere. Vi har tre hunde. Og Carla kan altså godt blive nogle af de andre i numsen. Det er sådan et land med hierarki og hvem, der kom først og alt det her. Jeg tager lidt op til dig. Må jeg? Hvad er du bange for? Bare hun skriger. Ej, hun skriger da ikke. Jeg tror faktisk ikke, hun sådan er ondt. Åh, nej.
Nej, hun er bare kærlighed, Nana. Hun er ved at brække sig, er hun ikke? Nej. Ej, hun tager fast. Skal hjælpe dig? Må hun brække sig? Nej, hun brækker sig da ikke. Jo, prøv her. Ja. Så sæt hende ned, skal jeg. Hun er ikke ved at brække sig, prøv her. Nej, det tror jeg da ikke. Malle, skal far også trække dig på kælken? Nej. Er du sikker? Og vil lige sige, at vi har bestilt en ny vinterjakke til Malle, som kommer ind af dagene. For Malle har stadigvæk kun sin efterårsjakke. Og Malle, jeg synes... En forårsjakke. Ja, det er faktisk en forårsjakke. Men Malle, du har jo faktisk... Jeg har knæver i mig. Oh my god. Har du ingen vinterstøvler? Nej. Oh my god. Men du har altså en sort, lang vinterjakke lige bagved dig, du aldrig har gået med. Malle, prøv at se den her, ikke? Så fryser du altså ikke. Jeg skal have sådan en trampe til. Den er da så flot, og vil du lige lade være at dæste den, hvis der er andre, der har sådan en pæn sort jakke? Ja, undskyld, ikke? Den ligner faktisk min jakke. Jeg synes, den er super flot. Nå, men Malle, hun er til hvide jakker og ikke til sorte jakker. Og det er jo... Nej, det er jo den. Hætten, kan du ikke lide pels på hætte? Nej, det er heller ikke lige jakken. Derfor Malle ikke har nogen vinterjakke. Ja, jeg prøver virkelig at sørge for, at min børn ikke mangler tøj. Men jeg kan ikke købe tøj til Malle. Hun vil hellere gå og fryse, end hun vil have en sort vinterjakke på med pels, som hun ikke kan lide. Så må barnet fryse. Så er vi klar. Bare sæt Carla ned, Malle. Hvad er det med hende? Hun kan ikke gøre. Hun kan ikke lide sneen. Carla, gå nu. Hun kan ikke gå, mand. Hun er jo for livet. Så bær hende ned i skoven. Så må hun komme op i min slæde. Hun må komme op på slæden. Hun må komme op i sådan en rejse. Ikke sådan. Den ene hund elsker at løbe i sne. Hun er så kommet til skade, og den anden hund vil slet ikke gå i sne. Det er ikke så nemt ved de hunde. Har du slæden? Nej. Hvor er slæden? Den er i skuret. Var den for langt væk? Nej. Ej, den knak ikke, da du hæv slæden. Jamen, prøv lige at hæv i den. Prøv at hæv i den. Ej. Prøv at hæv i den. Den er jo helt mørnet, den snor. Hvordan kan den blive sådan? Vi skal have en ny snor i den. Den knækker bare. Ej, det var synd for Sofia. Hun havde håbet, du kunne trække hende. Ja. Nå. Det er mærkeligt, ikke? Jo. Så må vi gå i skoven uden en kælk. Ja. Carla! Carla! Malle kan da ikke bære det sådan. Ja, Thomas er slet ikke til sådan noget vinterkuld her. Nu går vi lige her igen. Kan du huske den der at lave med, man må ikke gå på isen, Sofia? Jo, det kan jeg huske. Jeg lige igen. Det er rigtig isvinter, ikke? Jo, det er da blevet i hvert fald. Det føles sådan. Det er jo faldet hjemme meget fint, det kan da være hyggeligt. Jo. Er der ikke smagt? Det er så fint. Må jeg se? Carla, nu skal du løbe rundt og lege. Hun sidder bare der. Carla, løb nu, det er sjovt. Hun sidder bare der. Kan så bare løbe og kald på en Malle. Mama. Åh, halen er der højt op, Malle. Malle, halen er der højt op. Ej, det kan hun da godt lide, Thomas. Ej, undskyld. Malle, det kan hun da godt lide. Jeg skal lige tisse. Så laver hunden da tisse i en lille tog. Vi går den her vej, kan? Man kan godt se, at det er lige før solen går ned bagved. Hvad, Sofia? Sofia, du elsker dig sne. Let it snow, let it snow. Ej, kan du ikke lide at synge? Kan I ikke finde Carla nu? Ej. Det håber jeg godt nok ikke er rigtigt. Det må man sige. Vi er meget tæt på Roskilde Lufthavn. Det er derfor, der også er mange fly. Og... Ja. Har du ikke fundet Carla endnu, Malle? Har du ikke fundet Carla? Carla! Oh my god. Den ene hund har flækket en negl og bløder derhjemme, og den anden hund er væk.
Carla! Jeg plejer aldrig at løbe væk, Carla. Og det er snart ved at blive mørkt nu, og selvfølgelig skal Carla lige forsvinde, som det er ved. Så småt at blive mørkt. Carla! Har I fundet hende? Åh, jeg håber virkelig, at I har fundet Carla. Jeg bliver altid så bekymret, altså. Har I fundet hende? Hvor er alle de andre henne? Jeg kan ikke se nogen. Åh, nu er jeg glad. Thomas har fundet Carla. Hende. Hun løb rundt derovre på den side der. Carla, må du have bekymret? Ja. Malle, hun løb over, da hun så, jeg havde Carla, så tabte hun sin telefon ind i sneen. Nej. Siger Malle, du tabte sin telefon. Hvis ikke jeg havde set det, så havde vi aldrig fundet den telefon. Nej, det havde vi da ikke. Nej. Det er snart over happy day. Ja. Men det bliver det nu, ikke også, Carla? Jo. Nu bliver det en rigtig god dag, for du er fundet. Lommer, så ikke der er noget, der falder ud. For du er fundet. Ja. Skulle du på opdagelse, Carla? Ja, åbenbart. Hun skulle da på opdagelse. Ja, det ligner en. Vi kommer! Nej, det ligner ikke, Carla går fra os. Hvor er du, Malle? Vil du hjem? Ja, hvad tror du? Fryser du? Jeg tror, Malle vil hjem. Sofia, vi går hjem nu. Det var da også en rask lille tur. Ja, det er flot, ikke? Så er vi hjem igen. Åh, Carla var ikke helt lige så vild med det, vel? Ikke helt lige så vild med det, som Miller var. Hun gik på opdagelse. Åh ja, hun stak jo ikke godt nok. Så lidt sjovt har det måske alligevel været for hende. Så er vi hjemme igen, og husk endelig at abonnere, fordi i løbet af en uge trækker vi en vinder, som skal ud og spise med os, og i løbet af næste uge, så siger vi ind af videoen, skriv deltag under videoen, og så finder vi en vinder. Det eneste er, at du selv skal kunne komme til Roskilde hjem igen, vi betaler for maden. Og du skal kunne have fået lov af dine forældre at være med i en video, og er du over 18, så styrer du det. Styrer du det jo selvfølgelig selv. Hvorfor kan jeg ikke snakke i dag? Tak fordi I så med. God dag.